Velkommen til Novels undervisningskanal. I denne video viser fodterapeut Diana Larsen, hvordan man behandler en fortykket negl, unikausis. Til slibning oven på neglen bruges en knopfræser. Start fræseren og vent til den er nået den ønskede omdrejningshastighed, før den sættes på neglen. Fil ovenpå og omkring neglen for at gøre den tyndere. Flyt konstant fræseren, så der ikke opstår for meget friktionsvarme. Sig til klienten, at han eller hun skal sige til, hvis det bliver for varmt. Fil derefter neglen i fason med en tyndeformet fræser. Ved at slibe neglen godt ned, bliver det nemmere for klienten at vedligeholde neglen hjemme. Ved fortykkede negle anbefales en behandling som denne cirka hver 6. måned.